Sedamdeset. Helfias. Nešto željeti. Gerne ville noget. Želite li pušiti? Vil du gerne ryge? Želite li plesati? Vil du gerne danse? Želite li se šetati? Vil du gerne gå en tur? Želim pušiti. Jeg vil gerne ryge. Želiš li cigaretu? Vil du gerne have en cigaret? On želi vatre. Han vil gerne have ild. Želim nešto piti. Jeg vil gerne drikke noget. Želim nešto jesti. Jeg vil gerne have noget at spise. Želim se malo odmoriti. Jeg vil gerne slappe lidt af. Želim vas nešto pitati. Jeg vil gerne spørge dig om noget. Želim vas nešto zamoliti. Jeg vil gerne bede dig om noget. Želim vas na nešto pozvati. Jeg vil gerne invitere dig til noget. Izvolite, što želite? Hvad skal det være? Želite li kavu? Vil du gerne have kaffe? Ili želite radije čaj? Eller vil du hellere have te? Želimo se voziti kući. Vi vil gerne køre hjem. Želite li taksi? Vil I gerne have en taxa? Oni žele telefonirati. De vil gerne ringe til nogen.